Hej. Jeg har fået nogle kommentarer på videoen, hvor jeg viser, hvordan man giver tabletter til en kat. Det er meget svært at se med den sorte kat, og det er meget svært at se, hvor tabletten bliver af, og det kan jeg selvfølgelig godt se. Jeg har derfor fået lov til at låne en killing i en anden farve, hvor jeg vil prøve at vise det lidt tættere på. Jeg tager et godt fast greb om hovedet med et par fingre bag ved hovedet. Tommel og pegefinger holder jeg så lige bag ved de to store hjørnetænder. Så prøver jeg at få tabletten til at ligge så langt ned bagerst i halsen som muligt. Og så sørger jeg selvfølgelig for at holde munden lukket, så katten ikke spytter tabletten ud. Jeg håber, det viser det lidt mere tydeligt. Held og lykke med det.